Jeg ved ikke, om lytterne kan høre det, men vi står faktisk lige ved siden af maskinrummet. Og det gør vi sammen med Donkeymanden ombord på Nellerdan. Det er Kurt Bæk, og du er Vellenbo. Ja, det siger de jo. Jeg kommer fra Frederikshavn. Ja, dialekten afslører dig allerede, hva'? Ja, det kan man jo ikke lyve sig fra. Nej, men det er jo heller ikke det værste. Nej, vi har godt nok. Kurt, hvad vil det sige at være Donkeymand? Ja, hvad vil det sige at være Donkeymand? Ja, det kommer jo fra de gode gamle skibe, da de her fyrbøder ombord skulle passe de forskellige kedler. Nu om dagen, det er jo mere eller mindre filter og sådan noget, som man skal rense. Og ja, en slags motormand, eller? Ja, det er en slags motormand. Men altså, jeg har mit job at passe de forskellige filter, sørge for, at de er rene og sådan noget. Og så går jeg som motormand og hjælper med at gøre rent og male og hvad det nu er. Ja, nu kommer der nogen her, der skal forbi. Og sådan er der jo travlhed på det lille skib her, hva'? Ja, særligt når man lige sejler fra Danmark, ikke? Så skal folk jo ned med deres radio og bagage og hvad de nu har, og hvad de nu har kørt på udførsel og sådan noget. Den larmer jo godt, den gamle der, hva'? Ja, det er jo en gammel dame dernede. Den er fra 61, så... Den har måske også et navn, eller? Ja, det er mor Olga. Er det mor Olga? Ja, den hedder mor Olga. Altså, mor Olga, hun skal have 2 klap, før vi starter, og så skal hun have klap, når den stopper. Din hverdag ombord på Nellerdan, hvordan er den? Ja, den starter klokken 6 om morgenen. Vi bliver brugt ud klokken 5:30. Og så får vi lige en kop kaffe og starter klokken 6. Og så går jeg ned og starter med at rense min centrifug. Brændoliecentrifug og smøroliecentrifug. Og når jeg har gjort det, så får jeg at vide, hvad jeg skal så resten af dagen. Og så har vi kaffepauser ind imellem og frokost og sådan noget. Så det kører normalt, hvis vi ikke har... Det kan jo ske, at vi har et stempeltræk eller en udstillingsbutik, der skal trækkes. Det er, hvad der kan ske. Hun har jo mange køretimer dernede. Ja, og det kan også godt ske i Rumsø, sådan noget, ikke? Jo, det har vi prøvet før. Blandt andet nede i Rødehavet, hvor vi har været op på 64 grader nede i maskinen. Det er ikke sjovt. Hvad gør man så? Ja, vi må knokle til, at vi er færdige, så holder vi pause bagefter. Nu siger man jo, alle sømænd er vilde med piger, ikke? Men piger er der jo ingen af her ombord. Nej, vi har en, men hun er fredeklasse af. Det er en, der hedder Jenny. Hun kommer fra New Zealand. Og det respekterer vi. Hun har en fast fyr, og der er ikke noget med det. Hvad er det, der sker? Ja, der er en eller anden alarm ned i maskinen. Enten på en eller anden temperatur eller noget der. Nu har vi lagt stille så lang tid, så det skal jo lige justeres ind til en daglig dag igen. Men fortæl mig lige til slut, Kurt. Det der med piger ombord, er det et problem? Nej, ikke her ombord, for vi respekterer det, og hvis først damen nogen siger, at hun har en fast fyr, så er det i orden, eller hun har en i land, der er ikke nogen problemer. Jamen, kan man jo ikke komme til at savne den? Selvfølgelig kan vi da det, og når vi har chancen til at gå i byen, så gør vi da også det, det er da klart. Vi skal jo op og have en kop øl eller op og have lidt sjov og ballade. Der er ingen, jeg tror, der er ikke ret mange mennesker, der kan holde ud, for eksempel han en fisketur på 100 dage, hvor der ikke er nogen damer og sjov og lir på skib. Så tager vi jo revanche, når vi kommer til Australien igen. Lige nu går vi jo op langs kysten af Vendsyssel. Ja. Ja, det er dejligt. Hvad tænker man? Ja, jeg har været hjemme siden maj måned, ikke? Så kan det være nok, eller? Ja, det mener jeg. Det har været rigeligt nok til mig. Jeg er kun mig selv, men det er værd med dem, der har familie og børn, ikke? Det er måske nok en lang tur at sige farvel til familien, ikke? Nu er jeg mig selv, og jeg er allerbedst, når jeg er ude at sejle. Selvfølgelig længes jeg også efter kammerater og sådan noget. Og lige så godt, som man ser, at man sejler forbi, lige så godt har man, når man kommer hjem igen. Når man ser Kronborg om styrbord. Ja, særligt det. Og jeg kan godt lide det, selvom jeg ikke kommer derfra, for eksempel fra Frederikshavn. Jeg vil da helst have, at man ser lige Skagen, Syre der og ind til Frederikshavn, men Kronborg, det gør mig heller ikke noget. Bare det, man ved, at man kommer til Danmark, det er rigeligt til mig. Godt. Tak skal du have, Kurt. Hvad skal du nu? Ja, hvad skal jeg nu? Jeg er fri. Jeg vil ned og hygge mig sammen med de andre. Lige lære de andre nye at kende der. Få en lille kop øl ned i baren, eller hvad vi nu kan finde på. Mens du går derned, skal vi andre så ikke tage og lytte til en grammofonplade. Hvad skal vi høre? Ja, nu har vi haft så meget sjov her ombord. Blandt andet en, der hedder Darfø. Han er for Peter Belli. Med Teddybjørn. Så jeg vil gerne høre de 3 hvide duer med Jotlebjørn.